Hvad så alle sammen, og velkommen til den her video. I dag skal jeg prøve noget lidt anderledes, end hvad jeg plejer. Jeg skal nemlig spille Minecraft. Og hvis I godt kan lide det, så kan det godt være, at det her det bliver til en serie, hvor jeg spiller på den her server. Nej, ikke den her server, den her verden, sorry. Jeg tænker bare, jeg går i gang. Så. Og ja, jeg er et skin. Ligesom jeg også var i med Among Us. Så ja. Jeg tror vi starter med at 3. Jeg har ikke spillet Minecraft så meget. Så hvis jeg er lidt ny, så beklager jeg, men det er lige meget. Så tænkte jeg, så gør vi lige hurtigt sådan. Laver vi lige hurtigt. Crafting table. Jeg tror faktisk godt, hvis vi lige laver en stik. Så laver vi lige først et svær. Så, et træ svær. Så laver vi lige et træ. Pickaxe. Og så en en træ. Så jeg tror vi skal finde nogle får. Hvorfor jeg er ude på en ø? Det synes jeg er lidt mærkeligt. Hvordan kommer jeg på land, så jeg kan finde nogle får, så jeg kan få en seng? Der er svaret. Er I klar til at blive hakket? Og hvorfor tager jeg ikke mit svær frem? Det er mærkeligt. Jeg skal have meget mad, så jeg, det er jo lige vigtigt, at jeg lige får jer alle sammen. Jeg forstod joken, det er vigtigt, at jeg får jer alle sammen. Nej, okay. Jeg tager bare lige alle. Okay. Så bare jeg håber noget grise nu. Her. Jeg tror ikke, jeg har ikke brug for så meget mere. Sådan her. Hvis der er nogen af jer, siger, sidder og tænker, du er dårlig, så siger jeg bare, nej. Jeg tror, det er fint nu. Jeg behøver heller ikke vape til alle her. Jeg sender lige hurtigt med craft. Åh, mit svær allerede. Det er næsten færdigt. Det var hurtigt. Jeg starter lige. Jeg vil gerne have min, hvis der ikke er nogen, der vidste, så er min yndlingsfarve, hvad hedder det? Min yndlingsfarve er rød, så jeg vil gerne have en rød seng. Heldigvis er der nogle røde blomster her. Og jeg er rimelig sulten, så... Og jeg ved ikke, hvorfor jeg spawner her. Der er ikke, jeg kan ikke komme ud til noget. Så der er ikke nogen sten her eller nogen liter. Jeg er bare spawner herude. Men jeg kan godt spise det godt. Det kan man jo faktisk godt. Så. Så hvor sætter det med crafting table. Min uld og der. Så har vi fået lavet en seng. Så har vi en seng, hvis når det bliver net. Jeg tænker altså, vi skal ned og mine, så vi kan få nogle sten og nogle jernting. Men der er bare ikke rigtig nogen, så man kan ikke finde miner her. Jeg er midt ude på en øde ø. Og så skal jeg til at svømme. Og jeg kan ikke se nogen. Jeg kan ikke se noget land. Jeg kan se noget land derovre, men det er jo ikke. Det er jo stadig en ø.
Vi kan vide, hvad der er derovre. Jeg vil lige prøve at svømme derhen. Nej. Der er jo ikke noget. Der er seriøst ikke noget her. Hvordan får jeg sten og det? Jeg er seriøst taget herhen for ingenting. Vi svømmer tilbage så. Okay, folk, jeg har lige lagt mærke til, at der er sten under os, men det er bare sådan lidt, når vi er nede i vandet. Så det er måske lidt svært. Ej, hvorfor skal jeg også spawn her midt ude på en øde ø? Så er det ikke særlig fedt. Her tænker jeg måske, at jeg bygger mit hus, så herover kan jeg mine. Jeg tror bare... hvad er det? Åh, det var der, hvor jeg startede, eller hvad? Der er også nogle sten der. Den kan jeg måske godt, at det her jeg kan mine. Hvorfor skal jeg starte sådan lige ude midt, ude i ingenting? I vandet. Er det ikke sten? Nej. Det var ikke sten, det der. Det var ikke sten, det her. Hvordan skal vi så... Hvordan skal vi få en ovn? Hvordan skal vi få noget jern? Hvordan skal vi få diamonds? Hvordan skal vi få guld? Okay, folkens, jeg prøver lige at starte et nyt op. Se. Det var bedre. Nej, det er allerede næsten nat. 3 weeks later. Jeg tror, jeg skal begynde at mine nu. Jeg finder lige en mine. Væk. Måske over på den anden side? Ja, der er nogle sten her, men det er jo ikke sådan helt vildt. Det er jo ikke en stor mine eller noget. Jeg vil gerne finde en mine. Måske herovre er der en. Der er snelandskab her. Og der er lava og det hele. Der skal jeg hen. Der er en vej ind her. Så jeg er bange for, at der er monster herinde. Men jeg må prøve at se. Okay, det var der. Gå væk, gå væk. Okay, det betyder, at der er andre monster også. Gør det ikke? Hvorfor skulle det ellers være en edderkop lige her? Au, når der ikke er andre monster. Hen til lavaen måske. Ah, så kommer jeg jo bare ind til i lavaen. Vent lidt. Ej, jeg tør ikke gå derind. Okay. Nu skal jeg have den her frem. Er der noget? Og hvis der bare er lava her seriøst. Nu gør jeg bare det frem, så kommer der bare noget lava. Okay, nu er jeg ovenpå. Måske er det den her vej, jeg skal. Jeg spiser lige hurtigt. Skal det have kul? Skal jeg kul? Det må kul. Masser af kul. Og der er så meget kul. Jeg er bange for, at der bare kommer en zombie eller sådan noget, eller en creeper. Creeper, det synes jeg er det værste. Hvem har opfundet en creeper? Jeg har faktisk hørt, at det var ikke meningen, at der skulle være en creeper. Han der lavede figurerne til Minecraft. Han prøvede at lave en kris. Og så kom han til at lave en creeper i stedet, fordi han lavede en gris, og det blev ikke så flot, og så kom han til at gøre den grøn i stedet for lyserød. Og så tænkte han, det ser da fedt ud. Lad os lave et nyt monster, og så bare kaldte den en creeper. Så fandt han på det. Hvis en anden havde gjort det, var der ikke kommet creeper i spillet. Tak for det. Tak fordi du lavede en gris forkert. Og besluttede dig for lave det om til en creeper, altså. Bare man hører, at han lavede en creeper, så bliver man bare
Skal vi ikke... er der noget på toppen? Jeg ved... altså, sne kan man ikke rigtig bruge til noget, udover man kan lave snebolde. Eller sneblokke. Kan man ikke også lave sneblokke ud af det? I don't know, men jeg tror ikke, jeg har brug for, det. Der var lava lige dernede under mig. Hvis jeg faldt derned, ikke? Okay. Jeg starter med at lave en ovn. Det er sådan meget vigtigt. Ej, jeg har ikke nok sten. Okay, jeg må vel... ind igen. Ja, det kan jeg simpelthen ikke, det her. Jeg skynder mig bare at få 9. Og så skynder jeg mig ud igen. Oh no. Oh no, oh no. Kæftning klipper. Tager lige en her. Dumme. Så. Så laver jeg lige min mad. Tak fordi I så med i den her video. Husk at like og subscribe, fordi hvis I gør det, så kan det jo være, at det her det bliver til en serie. Så hvis I godt vil have, at det her det bliver til en serie, så skynd jer lige at smide et lille like. Det vil jeg sætte super meget pris på. Og så skal jeg nok lave flere sådan nogle videoer her. Så ja, så ses vi egentlig bare næste gang. Farvel!